fra det indre Vesterbro. Vi mødtes til en fest, hvor vi begge to var gæster, så jeg tænkte, den er god. Vi tog på café og drak lidt hygge-te, og jeg synes sgu hun var sød. Men jeg tror, at den slog pligt, da hun gav mig dette blik, imens hun rejste sig og gik. For hun løftede af sin kild, den i blåt ternet fil, så jeg slugte et stykke af min røgede sild. Hun gav mig et tegn, vi gik diskret ud på vej, hvor hun plantede mig op af et pigtrådshegn. Og ved du hvad hun sagde? Hun sagde, tag bukserne af. Jeg smilede skævt og tænkte, chancen den må jeg tage. Pludselig var jeg solgt, stod på gaden i bare røv og dolk, og var bestemt ikke stolt af at være et kæmpe fjold. Der gik et par dage, før jeg fik lysten tilbage, så jeg tænkte, nu skal hende der Kate fandme have. Jeg fandt hendes pris, hun var en ren dyrket gris, for den stod på side 9 i den blå avis. Jeg ringede op og gik bestedt amok, stakkels Kate, hun fik et chok, for jeg synes den var på tide, at Kate hun fik at vide, at vores date den var et flop. Kate hun var strid, hun sagde, tag og skrid, for du spilder sgu min tid, for jeg har fundet mig en fyr, en rigtig dejlig tyr, og nu er jeg gravid. Så lagde hun på, imens mit hjerte gik i stå. Der var mere jeg skulle have sagt, som jeg ikke kunne nå.